Tag godt imod LOC! Undskyld. Jeg ser jo kriminel ud, mand. Hooligan! David! Jeg vil gerne lige huske at sige det her.
Fire Pro er en af de få folk, som støttede mig helt tilbage fra dengang, vi lavede Johnson Malone-dagen. Det er meget, jeg ved ikke, nogen kender det. Men Fire Pro er en af de folk, som man møder i nogle scenarier, som stadigvæk hænger fast igennem hele ens liv, som holder det ægte. Der er meget få folk derude, I kender sikkert nogen. Men folk, de siger noget, lover noget, holder det ikke i rigtigt. De lever ikke rigtigt op til det. Så jeg har i dag for at støtte op for en mand, der har holdt det ægte lige siden dag 1900 et eller andet lav. Så giv den op for min ikke Fire Pro! Hold da op. Hvem var han?